Hej vloggen, nu er klokken, eller hej og velkommen. Ja. Klokken den er lige nu, skal de se på mit ur, 14.50, så 10 minutter i 3, yes. Jeg vil lige nu, der vi bare lige ud og gå en tur, bare sådan rigtig, rigtig fucking koldt. Jeg er sulten, så jeg vil gerne have noget at æde. Kan jeg godt nu vælter jeg ikke. Oh shit. Oh, jeg har ikke fået filmen en halv i dag, man. Bare sidder og redigeret igen i dag. Hyggeligt, men der er ikke, så meget filme, når man gør det. Nu vil jeg hoppe ned og købe en pizza hernede på pizzeriet. Og købe en stor cola. Jeg gider ikke tage mig helt vejen ned Netto for at købe energidrik. Jeg tror bare lige, at jeg går og hopper over på pizzeriet og køber mad. For helvede, hvordan kommer den dør her? Ah, men seriøst. Pizzeriet, der ikke tager mod Mastercard. Nu må de stoppe. Det kunne være, at jeg skulle få et dankort, men... Jeg ved ikke. Jeg kan ikke lide det der med, at man kan sådan hæve over de penge, man ikke har. Jeg kan godt lide, at jeg kan bruge de penge, som jeg egentlig ejer og har på mit kort, så jeg ikke skal til at låne penge. Og jeg har aldrig nogensinde løbet problemer med, at jeg har... Det lyder rimelig douchebag-agtigt, synes jeg selv, men jeg har ikke løbet problemer med, at jeg har været nødt til at hæve over før. Jo, én gang. Men der ringede jeg bare ind til en bank, og så fik jeg sådan noget, hvad hedder det, bevilget overtræk, hedder det ikke det? Man får lov til at må hæve over. Så ja, jeg havde det eneste grund til, at jeg havde her Mastercard, det er, at der er mange, eller mange butikker, men der er nogle butikker, der ikke har det. Nu glemte jeg at spørge, om de bragt. Jeg kunne måske bare have mobile på dem. Nå, men nu er jeg lige på vej op for at hæve penge, så jeg kan købe min fastfood snaskmad. Så er der penge til meget. Skal man satte her nemme. Okay, det virker bare som, at jeg skal have sygt meget, fordi jeg havde 200 kroner. Skal jeg... Kun til mig, mand. Det er faktisk kun til mig. Oh. Det er kun til mig alene. Hej. Jeg vil slutte vloggen her for i dag. Vi ses i morgen. Det er endnu en vlog. Sådan den var det. Lidt kort i dag, men jeg har bare siddet og redigeret og sådan noget, så der er ikke sket det vilde. Men jeg håber alligevel noget at se med. Vi ses i morgen. Ja. Hej hej!